velkommen til mit nye tv-køkken. Jeg har æren af i dag at byde indenfor i min gastronomiske hverdag. I dag skal jeg lave, eller har jeg lavet, en af de retter, der betyder aller mest for mig. Og jeg lægger en stor ære i at gøre det for bunden. Hvis man lige følger med, så er retten bestående af noget kød. Det sylter agurker, som jeg har plukket af agurkeland. En kartoffel, som jeg er stolt af mine svigerforældre. Og så ellers har jeg selv lavet en vildere smør, helt forbundet med smør og hvidløg. Så det er fantastisk. Udover det, nu vil jeg måske lige springe lidt i det. Kødet kommer fra et østrigsk kalv, jeg engang har skudt. Jeg fangede den. Den var død. Jeg fangede den. Fandt den. I Østrig. Det var næsten på ski. Og det er lækkert. Det er rigtig, rigtig lækkert, og det er noget af det bedste kød, man kan få. Man siger jo gerne, at dødt kød er bedre end indisk kød. Det er glad. Udover det, så vil jeg gerne tage ind. Jeg har lavet lidt anderledes end alle mulige almindelige salater, som jeg plejer at lave til hverdag, og som jeg nok er mest kendt for. Jeg lavede en vild salat. Jeg prøver lige at tage med her. Den består af spinat. Ikke bare hvilken som helst spinat ude for haven, som jeg ikke har nogen have. Udover det, så vil jeg byde indenfor i noget feta. Masser af feta. Jeg elsker feta. Ikke fordi jeg er tyk, men jeg kan bare godt lide feta. Cherrytomater, rød peber, løg, hvidløg, lidt olie. Og så er den skulle lige skabet. Det er sådan set mere eller mindre, hvad jeg har præsenteret i dag. Til sidst, man skal jo altid huske at finde noget drikkelse, som matcher maden. Og det bedste til sådan noget, jeg, i hvert fald når jeg laver det, det vil sige, der vil jeg anbefale Pepsis Max. Der er simpelthen så meget syre i, at det bobler vanvittigt godt på tungen og ødelægger alt, hvad der er til. Så et gennemgående fantastisk middel, eller sådan. Så nu vil jeg løbe ind til Game of Thrones, kan I have det rigtig godt. Dejligt at snakke med jer. Vi ses. Hej.